Det er torsdag, klokken er 2:30. Det er dagen efter en ligakamp, og Viborg-spillerne har fri. For Burgård betyder det tid til at fokusere på andet end håndbold. Og her bliver to 9-årige tvillinger prioriteret højt. Hej, Laura. Hej. Er du klar til i dag? Ja. Det var godt. Før. Lige præcis, så siger jeg dem højt, og så siger vi, hvor mange du kunne smække på, lad os starte med 1 minut. Andre. For. Dem. De. Du. Dag. Hold da kæft. Hvor mange var der? Det var helt vildt, jeg kunne ikke følge med. Der var 23. Den var god. Ej, den var dårlig. Hvordan kan det være, at det lige er lektiehjælp, du har kastet over? Jamen, det er fordi, jeg godt kan lide at lære fra mig. Og have kontakt med mennesker. Jeg tror ikke, jeg vil være så god til bare at sidde på et kontor og tage telefoner eller et eller andet. Jeg kan virkelig godt lide at være ude og sådan give noget til folk. Og det var nok også det, jeg følte, jeg lidt manglede, når det er, man godt lever lidt i sin egen boble, som håndboldspiller, og sådan, jamen man er jo egentlig ret egoistisk, og sådan, det er på ens egen præmisser, jeg kan, det kan jeg ikke, for jeg skal træne, og jeg kan det og det, og jeg har brug for sådan og så meget søvn og sådan noget, så det, altså, man er egoistisk, men så jeg havde lidt brug for den der, at man også følte, at man gav noget, i stedet for bare at fokusere på sig selv, og tage og tage og tage. Så skal jeg finde på noget med pind, der starter på pind, og så forstår du. Så når du skriver ispind, så skriver jeg måske. Men de skal starte med pind, og så skal mit starte med det, dit de står på. Lige præcis. Kan du finde på noget med mad så, der starter på mad? Madpakke. Mhm. Flot. Det er tydeligt at mærke på dig, at du, det er vigtigt for dig at give noget tilbage. Mhm. Hvorfor er det det? Jamen, det er fordi, jeg er kommet frem til, at som på banen, der kan du ikke være sådan. At nogle gange har jeg tænkt for meget over, hun siger også, at jeg skal spille hende der, og hun siger også, at jeg skal gøre på den måde. Og det kan man bare ikke, det stemmer ikke overens med. Og, altså, man skal være kynisk og hård og egoistisk på håndboldbanen, fordi det er den eneste måde, du når langt på. Og nogle gange skal du have spidse albuer. Og så har jeg bare haft et behov for at skulle være det på en anden måde. Og det må jo så være uden for banen. Så det er ligesom derfor, jeg har taget initiativ til at være træner og være lektiehjælper. Og det er jo ikke noget. Jeg har ikke nødvendigvis ambitioner om at skulle være træner på sigt, eller at skulle være skolelærer eller noget som helst. Det er noget, jeg synes, der er fedt her og lige nu. Og det er noget, jeg kan gøre på mine præmisser, og når jeg har tid og overskud til det. Og det er også noget, der ikke er så fuldtidsagtigt, at jeg har for dårlig samvittighed til at sige fra over for det. Så det er ligesom sådan, håndbolden er første prioritet og har klart størstedelen af mit fokus, men når der så lige er den der torsdag efter, man har spillet en lortekamp onsdag, og man lige har 4 timer med sådan 2 9-årige piger, der synes, det er pisse fedt at lære, og der lige går et lys op for dem, at wow, det der stumme H, det er foran hvor, eller et eller andet. Altså, det er jo så latterligt små ting, men det er bare sådan noget, der lige kan sådan. Nogle gange så kan håndbold tænkes ihjel, og det hjælper virkelig mig til at sådan lige få tankerne væk, og så der er faktisk andet i livet end håndbold, og så kan jeg så fokusere igen. Det handler om at på en eller anden måde skabe noget modvægt til den kynisme og egoisme, man skal have på banen. Ja. Altså sådan ligesom ind i personligheden for at skabe noget balance. Ja, 100%, fordi jeg er et meget tænkende menneske og omsorgsfuldt menneske, og vil meget gerne, tænker måske næsten for meget over nogle gange, hvad andre, altså, at andre har det godt, og det harmonerer ikke på håndboldbanen, så derfor er det noget, som jeg skal have fra andre side.